Velkommen til Seernes Show. Jeg kan jo ikke se noget. Hvad går det her ud på? Det er sgu da fordi, det er en PlayStation 4. Der er en, der kan vinde i det her afsnit. Det skal jeg nok komme tilbage til. Velkommen til Seernes Show. Det bliver simpelthen bare fantastisk. Det her, det er afsnittet, hvor der bliver delt så mange sindssyge gaver ud. Vi har jo den her PlayStation 4, og jeg synes faktisk bare, at vi allerede skal gå i gang. Synes du ikke det? Jo. Jo, vi trækker et nummer. Ja! Nummer 90. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Nikolaj. Nikolaj, sæt dig ned, Nikolaj. Hvor er det fantastisk. Ved du hvad, du skal have en præmie. Okay. Du skal have en præmie fra Matas. Det kommer ind nu. Emma, kan du ikke lige finde den? Fantastisk. Hvor kommer du fra? Herfølge. Herfølge. Og det er hvorhenne? Det er hjemme. Ja. Okay. Vi har en præmie til dig fra Matas. Tak. Det skal du da have. Det er da fantastisk. Hvad gør du til hverdag? Hvad har du ikke nogen interesser eller noget? Jeg går til springgymnastik sådan. Det kan jeg godt lide. Og hvad laver man til springgymnastik? Udover at springe? Ikke andet? Nej, altså springgymnastik, der tænker jeg sådan, det er sådan noget, hvor man hopper på en trampolin og over et eller andet. Eller det gør man ikke? Jo, det gør man også. Okay. Man kan... Der er et muligt. Ja, det må jeg nok sige. Har du nogle spørgsmål, du vil stille os? Ja, hvorfor får Emma ikke løn? Jeg kan høre, den telefon ringer i mig. Skynd dig lige ud. Skynd dig, skynd dig, skynd dig. Tak til dig. Tak til dig. Kunne du tænke dig at vinde den her PlayStation 4? Det eneste du skal gøre, det er at subscribe os på YouTube og følg os på Instagram. Hvis du deler det her opslag med dine venner, og de liker dit opslag, så har du et lod per like. Så skynd dig at del. Del. Nu skal vi have besøg af en, jeg skulle til at sige en lækkerhaps. Det er det ikke for mig. Det kan godt blive lidt mærkeligt. Men vi skal have besøg af Benjamin Maniac Nagel. Velkommen til. Jo, tak. Det er jo skide hyggeligt, du kunne komme. Jamen, jeg er glad for, at du vil have mig med. Ja, selvfølgelig. Altid. Hvad går du og laver for tiden? Jamen, jeg laver en masse forskellige ting. Ja. I øjeblikket bruger jeg rigtig meget tid på YouTube. Ja. Og får lavet en masse forskellige videoer. Og så spiller jeg en masse musik også ved siden af, så jeg har mange ting, jeg går og laver. Og når du siger musik, er det så sådan, hvor du skriver dine egne sange og Nej, komponerer? jeg spiller i et band, hvor jeg er trommeslager og synger kor. Ja. Så det er sådan en samlet proces med hele bandet. Okay. Ja. Og det lægger du ikke op på YouTube, eller det er noget helt andet? Nej, det er en anden ting, jeg laver ved siden af. Så jeg prøver sådan lidt at skildre de to ting fra hinanden. Ja. Jeg har dog lavet nogle videoer, hvor jeg har været ude og spille nogle koncerter og sådan noget. Altså sådan for live publikum og det hele? Ja, for stort publikum også. Nu har jeg jo spurgt tidligere vores gæster om det her med at komme op foran et publikum, ligesom her. Det er jo fantastisk. Fremragende publikum. Men hvordan har du det med at stå sådan, når man skal synge? Fordi jeg tænker, okay, det her med at stå foran et publikum, og så lige pludselig...
Jamen, altså, det er jo en lidt anden form. I starten, der synes jeg, det var grænseoverskridende at skulle spille, for at der var andre, der kiggede på en, og man sådan lidt blotter sig på en eller anden måde, fordi det er noget, man ikke rigtig gør normalt. Så det var svært til at starte med, men sådan nu i øjeblikket synes jeg, det er blevet let, fordi jeg sådan lidt gemmer mig bag et trommesæt på en eller anden måde. Men ja, altså alt nyt kræver lidt tilvænning, ikke? Ja. Så. Det er jo lidt det samme her. Jeg har jo også tænkt på, at jeg har et bord, det kan jeg gemme mig bagved. Ja. Din bodyguard. Han griner aldrig. Ej, man skal passe lidt på, ikke? Og i øvrigt, så kan I vinde en bodyguard for en dag. Hvad siger I til det? Ja. Tænk dig en bodyguard for en dag, så upload en video på Facebook eller YouTube, der viser, hvorfor det er dig, vi skal vælge som den heldige vinder. Skal vi ikke dele nogle præmier ud? Lad os gøre det. Ja? Ja. Perfekt. Vi prøver lige at kigge i tromlen her. Jeg synes, vi skal dele en seernes show hoodie ud. Det synes jeg. Det er simpelthen så populære. Det er publikum nummer 41. Vi tager et nummer mere. Det bliver en Levi's t-shirt fra Sophie and Oliver. Det er nummer 9. Hvordan har du det sådan med præmier? Vinder du tit? I vinder præmier? Ja. Jeg har en enkelt gang deltaget i en konkurrence på Facebook. Ja. Og alle mine venner deltog, og jeg var den, der vandt. Og det synes jeg var mega nice. Ja. Og så kunne man gå og blære sig lidt med det. Men jeg har ikke prøvet at vinde sådan nogle her præmier, som i det her show. Nej. Det synes jeg er vildt, der er så mange præmier. Det er sindssygt, ikke? Det er så fedt. Og det skal I selvfølgelig også huske derude, at det her det er jo seernes show, så vi vil jo rigtig gerne have, at I kommer med nogle kommentarer, I liker vores ting. Fordi hvis vi ser jeres kommentarer, så vil vi godt have gode input, gode idéer til, hvad kan vi gøre næste gang. Ja. Vi vil have Benjamin tilbage. Ja! Mere Benjamin! Mere Benjamin! Det kunne godt være. Ja. Det kunne for eksempel være, at jeg inviterer Benjamin med en tur ud og køre, og så kører vi forbi en eller anden vild fan af Benjamin. Det kunne være fedt. Det kunne være sindssygt fedt. Ja, så lave en eller anden surprise. Ja, gerne. Ja. Husk at skrive det ned i kommentaren, så finder vi sikkert ud af det. Nå, flere præmier. Flere præmier. Flere præmier. Frem med præmier. Vi har nogle hovedtelefoner fra leveret af Power. De er suveræn fede. Ja. Helt vildt. 1500 kroner koster de. Klasse. Det er nummer 29. Det er jo sådan, jeg har sådan en lille hemmelig skuffe. Og den her hemmelige skuffe, der har jeg nogle gavekort. Det synes jeg lige, vi skal... Nu går vi amok. Ja, vi gør. Nu går vi simpelthen amok. Når vi er i gang, kan vi lige så godt gøre det. Ja. Vi har nogle gavekort til Sophie and Oliver på 200 kroner. Vi trækker nummer. Lad os gøre det. Det er nummer 26. Nummer 42. Det er nummer 1. Det er nummer 60. 200 kroner til Sophie and Oliver. Om ikke så længe, så skal vi spille PlayStation. Vi skal faktisk finde den sidste deltager, som der skal trækkes loddet om en PlayStation 4. Over til reklamerne.
Var det noget med at tage familien med i LaLandia? Det eneste du skal gøre for at være med i lodtrækningen, det er at subscribe os på YouTube, følg os på Instagram, Seerne Show. Hvis du deler opslaget, og dine venner de liker dit eget opslag, så har du et lod per like. Så skynd dig, del. Velkommen tilbage til Seerne Show. Om ikke så længe, så skal vi have besøg af nogle musikere. Det bliver super fedt. Det bliver sindssygt fedt. Men først, så skal vi have fundet den sidste, der er med i lodtrækningen om en PlayStation 4. Vi trækker et nummer blandt publikum. Nummer 4. Ja. Velkommen til. Hvad hedder du? Victor. Lad os komme i gang med at spille PlayStation. Lad os gøre det. Tillykke. Mange tak. Du har vundet 12 måneders PlayStation Plus. Og så er du samtidig med i konkurrencen lige om et øjeblik om en PlayStation 4. Der fik jeg klø. Det må man da nok sige. Det var du mega dårlig til. Ja, det gik lidt for hurtigt. Men ved du hvad? Vi skal bare hurtigt ændre fokus, og så tænke på noget andet, og ikke det der med tab og vind og med samme sind og alt det der. Det gider vi ikke. Nej, vi skal bare... Flere præmier. Flere præmier. Nu går vi amok. Lad os gøre det. Ja, vi har lige et par solbriller fra Louis Nielsen. Det er til nummer 49. En hoodie fra Seerne Show og My Sport for You. Nummer 6. Skal vi ikke gå amok? Lad os gøre det. Vi bliver ved. Vil du sige fortsætter vi. Vil du ikke sige nummeret? Jo. Ja, det er en t-shirt fra Sophie og Oliver. Nummer 59. Ja. Og så har vi lige nogle hovedtelefoner leveret fra Power. De er rigtig gode. Lækre høretelefoner. Det er nummer Peter. Nå nej. Det var okay. Undskyld. Nummer 27 er det. Yeah! Nu synes jeg, at vi skal trække vinderen af en PlayStation 4. Hvad siger I til det? Gør det. Jeg har nogle navne her for alle dem, der har vundet over YouTube, når de har spillet. Og vi skal jo lige huske at skrive Victor på som den sidste, som vandt i dag. Han lammetede dig. Det gjorde han. Det gik hurtigt. Så jeg synes, nu gør vi det, at jeg krøller dem sammen. Ej, hvor er det spændende det her. Mindre er der ikke nogen, der gider at vinde PlayStation. Så gør vi det sådan her. Vi ved ikke, hvad det er. Vi ved ikke, hvad for en det er. Vi ved ikke, hvem det er. Og hvor er det smart, det her. Man kan også bruge det til det her. Ja. Det er jo fantastisk. Det er perfekt. Det er rigtig fedt. Sådan her. Ja, og nu blander vi den lidt. Hvad for en skal jeg tage? Den der? Ja. Vi tager den her. Vinderen af en PlayStation 4 og en ekstra controller går til Emilie. Er det ikke fedt? Ja. Nu håber jeg ikke, det er bare en tom kasse med avis. Det er det ikke. Tillykke med det. Wow. Giv en hånd. Nej, Velkommen tilbage. Der røg lige en PlayStation. Det gjorde der. Men vi har en PlayStation mere. Hvad? Ja, hvad? Det har vi. PlayStation. Men den PlayStation, det er jo selvfølgelig jer seere derhjemme, der kan vinde den. Så husk nu lige at kigge i den her reklame, der har været her. Og så kan I se, hvordan at I kan være med i konkurrencen om den her PlayStation. Udover det, så har vi jo selvfølgelig også stadigvæk vores gavekort til LaLandia på 4.000 kroner. Men jeg vil sige, at det har været super hyggeligt. Det har været en fornøjelse at være med. Tak fordi du vil kigge forbi. Selv tak. Ha' det godt. Benjamin. Og nu skal vi til at have noget musik.
Vi skal høre nogen, der hedder Uncovers lige om et øjeblik. Lad os lige få dem ind. Velkommen til. Tak. Ja, velkommen til. Tak. Tag plads. Ja, tak. Kunne der være noget sjovt ved, at jeg satte mig der, og så satte I jer her? Ja. Eller nej? Nej. Måske lidt svært. Okay, men jeg tænkte bare, det er bare for at lave det anderledes, så i stedet for at jeg hele tiden sidder herovre, ikke? Men hvem er I? Jamen, vi er et lille tremands coverorkester. Ja. Eller 2 mand og en dame, om man vil. Ja. Som spiller lidt covermusik med noget akustisk og noget skønsang. Og noget skønsang? Ja. Om man vil. I synger altså lige så godt, som jeg gør, eller? Nej. Nej, ikke lige så godt. Nej. Bedre. Måske. Hvordan, når vi har jo ikke hørt dig synge. Nej, og det skal I heller ikke ønske. Det er simpelthen sådan altså en kat på en violin. Så slemt er det. Altså, I har ikke spillet så længe sammen, vel? Det er rimelig nyt. Nej, det er rigtigt. Det er gået ned et par gange, vi har øvet. Tror jeg. Okay. Så det her, det bliver faktisk en form for premiere. Ja, det må man sige. Det er premiere i den her konstellation. Ja. Ej, hvor er det fedt. Det er rigtigt. Men skal vi ikke bare komme i gang? Det synes jeg. Ja, take it away. Tak. Come on, turn the radio on. It's Friday night and it won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and it won't be long till I hit the dance floor, I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money, as long as I can feel the beat. I don't need no money, as long as I keep dancing. Come on, turn the radio on. It's Saturday and it won't be long. Gonna paint my nails, put my high heels on. It's Saturday and it won't be long till I hit the dance floor, I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money, as long as I can feel the beat. I don't need no money, as long as I keep dancing. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money, as long as I can feel the beat. I don't need no money, as long as I keep dancing. Det var super godt. Masser af præmier endnu en gang. Det var afslutningen på afsnit 5. Det er da gået meget godt. Ja. Ja. Jeg håber, vi ses igen. Seernes show. Tak for i aften.